velkommen til The Touch. I dag vil jeg vise, hvordan man lægger en rigtig festlig julemakeup til julens fester. Det her er min model Rikke. I dag der vil jeg prøve at lægge noget med nogle rigtig fine jordfarver heroppe ved øjnene. Og så en masse glimmer, fordi det hører jo til julen til. Og så skal vi prøve at lægge en rigtig fin rød læbestift til sidst. Vi starter med at lægge en glow serum fra Clarence. Den her den lyser på energi, Rikke, en rigtig, rigtig fin glød. Efter primeren, så lægger vi Even Better Glow Foundation fra Clinique. Så nu går vi videre til noget concealer, for lige at få Rikke til at se rigtig frisk ud. Det, der er specielt ved den, er, at der er bananapuder i. Det vil sige, at den både vil gå ind og sløre de mørke render nu og her, men også på sigt, når man bruger den hver dag, selvfølgelig. Og så er det vigtigt, at man dupper det på, for heller ikke at skille den makeup, vi allerede har lagt. Der bruger jeg den fra Clarins her. Nu har vi fået lagt en fin base på huden, så nu begynder vi med øjnene heroppe. Vi starter med at lægge en eye base her. Det gør, at øjenskyggen holder hele dagen. Det her det er nok to øjne. Det vi gør til at starte med, det er, at vi tager den her inde i midten på Undress fra Dior. Så går den bare lige ind og ensarter, og så kan vi bygge videre på det. Og så starter vi så med den, der er hernede, den der er en lille smule mørkere og med lidt mere glimmer i. Man kører det her rundt op i globelinjen, og så afslutter den som et C her ind mod. Så nu så tager vi så for at få en lille smule mere definition ved at tage den mørkere her. Og det er samme princip med C'et ovenpå. Nu har vi fået defineret Rikkes øjne heroppe, så nu kunne jeg rigtig godt tænke mig at få en masse glimmer. Cremeøjenskyggen her fra Yves Saint Laurent. Vi bruger cremeøjenskyggen til at ligge på hele øjelåget, for vi vil have rigtig meget glimmer nu, når det er jul. Jeg synes faktisk ikke helt, der er nok glimmer endnu. Så det vi gør, det er, at vi tager de her helt nye Shiseido-øjenskygger, som faktisk er et multiprodukt, på hele øjelåget sammen med cremeøjenskyggen. Så tager vi 3-dot-lineren fra Clarence. Fordi den er den her gaffelform her, så kan enhver bare dotte henad, i stedet for at trække den, for så kan den tit få ujævnheder. Nu har vi fået lagt Rikkes øjenskygge og eyeliner, så nu går vi videre til at definere ansigtet endnu mere. Det gør vi ved at bruge den her bronzer fra Clarence. Den her vil både gå dig ind og give dig en rigtig fin solglød, men du kan også sagtens bruge det til det her contouring, som ligesom også er sådan lidt. Hvordan gør jeg lige det? Så nu skal jeg vise dig et rigtig nemt trick, hvordan du gør det. Du blander de her to farver. Så det, som vi gør, det er, at vi tager heroppe ved hårgrænsen og kører henad. Så skal du forestille dig lidt ligesom et tretal. Så kører du heroppe fra hårgrænsen, ind herop og så ned her. For ligesom at få defineret, for også at få de her rigtig fine kindben, som alle dem på Instagram også har. Det vil vi også gerne have. Nu har Rikke lige fået en lille smule glød. Både herude på kindbenene, men også i hele ansigtet, for ligesom at få defineret. Så tager vi også lige Trompeau Blossom Vintage her, som er en bestseller. Det, som man kan gøre, det er, at man smiler til sig selv i spejlet. Og så lægger man det ellers bare lige her på æblekinden. Highlighteren lægger du bare lige her. Den her er der meget glimmer i til highlighter, fordi det er jo jul, så det skal vi jo have frem. Det, som vi gør nu, det er, at vi godt vil have den her rigtig fine læbestift fra Yves Saint Laurent på Rikkes rigtig flotte store læber her. Det, som vi gør nu her til sidst, er, at vi lige afslutter med en rigtig fin mascara her. Så lader vi det tørre, og så er Rikke faktisk klar til fest. Så er du bare så klar til julefrokost i dag, Rikke. Kan du lide dit nye look? Ja, jeg er helt vild med det. Jeg er jo så klar til festen i aften.